Når vi går på toilet, så bliver vi overvåget. Hvor vores leder han går rundt ude på toiletterne og kigger, hvor lang tid har du så siddet der. Hvis du har været for lang tid på toilet, så bliver du kaldt til en samtale. Jeg hedder Alexander Johansen. Jeg er 24 år gammel, og jeg arbejder som lageroperatør. Minuttal, det er, hvis en ordre den er sat til at tage 40 minutter, fra du starter til du slutter. Så skal vi tage den ordre, den skal du så køre på en time på 60 minutter, der skal vi nå at køre 50 minutters ordre. Og det er ikke altid, det er noget, der er blevet regnet ud for år tilbage, der ikke er blevet opdateret. Så der er kommet mange flere ting ind i det. Vi er blevet flere medarbejdere, vi kører i kø rundt, så der er ikke sat den ekstra tid af, til man kan gøre det. Eller hvis man vælter med noget, så skal du indhente det senere på dagen. Hvis du ikke indhenter det, ryger du til en samtale, og for at vide, nu skal du til at stramme op, og hvordan kan vi hjælpe dig med det. Man bliver presset så meget på tid, så man tænker ikke altid over sikkerheden på det, og så tænker man, jamen jeg skal nå at blive færdig, fordi ellers så har jeg en leder, der står bagefter, og så står og siger, hvorfor bliver du ikke færdig i dag? Så skal du lige give noget ekstra af dig selv. Og hvis man gør det over en længere periode, så resulterer det bare i, at du kører psykisk ned på dig selv, og du får et dårligt privatliv, og det er bare roden til alt ondt. Jeg har jo to børn, og når jeg kommer hjem, så er jeg mange gange for træt og for nedkørt til at kunne være den far for dem, som jeg gerne ville være. Fordi mange gange så bruger jeg al min energi nede på mit arbejde, for at jeg hele tiden skal præstere. Minuttallet bliver sat højere og højere op. Så til at starte med, så var det, at vi skulle bruge 45 minutter per time til, at vi skulle køre ordre på. Nu er det så blevet 50, og der snakker om, at det skal stige op til 55 minutter per time. Det er utrolig hårdt. Mine to børn kan mærke det på mig, at jeg er blevet en anden en efter alt det her, og min kæreste er det samme.